Velkommen til denne her video, hvor jeg fortæller lidt om Bluebeam. Vi starter med installationen af Bluebeam. Og som studerende, så har I, kan I få adgang til Bluebeam ved at gå hen på bluebeam.com, Community Academic. Så bladrer man lidt ned, og så er der for students. Og bladrer man længere ned, så går man ind under det, der hedder Apply Now. Og her der skriver I så jeres fornavn, jeres efternavn, og jeres kære mail ind. Og den hedder jeg noget med snabelagstud.kære, og så navnet ind her. Og for de fleste kan man nøjes med at skrive kære, og så dukker det her op. Men det er ikke sikkert, at det gælder for alle. Og hvis det ikke gælder for alle, så er det det her, man skal skrive: Copenhagen School of Design and Technology. Hvis man altså går ind på kære. Her der skal man så finde ud af, hvornår man er færdig med sit studie. Og her der kan man så vælge. Og der vil jeg så sige, jamen, jeg tror, det er sådan set nok lidt uden ligegyldigt, men altså det, hvis man skulle sige noget, så er det enten Other eller BibCAD Drafting. Og hvis man skulle sige et eller andet Other Department her, jamen, så må man skrive, at det er Byg. Og så hernede, så skal man vælge det for et kursus. Og så vælger man her Danmark ved at trykke D og Danmark og København N. Og her behøver jeg ikke skrive noget. Så, og så vælger I Get In Touch her. Når det så er sket, så er der en chance for, at I får en mail. Tjek lige jeres spambakke. Og der kan gå et stykke tid, hvis så vidt jeg ved, helt op til 30 dage. Derefter går I ind under www.bluebeam.com, download, og så bladrer jeg lidt ned, fordi I må ikke, der er ikke adgang til denne her, eller det er der, men den virker ikke for studerende. For studerende skal I ned og have den, der hedder download review 2.85. Det er denne her. Så der henter I den ned. Når jeg har gjort det, så og fået det installeret, så kan det godt være, at det er en trial version de første 30 dage, men den mener jeg faktisk, at man kan aktivere. Når man har fået installeret Bluebeam, jamen så kan man jo søge efter den her. Og den ligger her, og så kan man højreklikke, og så kan man fastgøre den til proceslinjen, og så vil den ligge hernede næste gang, sådan så man kan starte den op der. Nu prøver jeg så at starte Bluebeam op. Så vil den dukke op. Der vil nok være et par billeder mere. Nu har jeg, ligesom der står, som regel står, der starter med at spørge, om jeg vil deltage i noget undersøgelse. Det kan I jo selv vurdere, om I vil for at forbedre Bluebeam. Men så spørger den, om den vil, om denne her skal være den standard PDF viewer, og det kan man sådan set godt gøre og sige OK til, så dukker der en dialogboks op. Den kan man så lade være med at udfylde. Det vil sige, at man siger OK til det her. Og det I så vil se, det er, at den åbner hernede, står og blinker. Herinde, der kan man gå ind og vælge standard apps efter filtype. Ind under standard PDF, der kan man altså gå ind og vælge et andet. Og her kan man så gå ned og vælge review her, Bluebeam. Men det vil jeg ikke gøre i det her tilfælde, så jeg lukker ned her. Når man så starter op med et projekt, så kan man jo starte med at åbne en fil. Jeg kommer lidt mere ind på, hvordan man kan samarbejde med sine medstuderende direkte herinde og oprette et projekt herinde. Men først vil jeg lige vise, hvordan man kan gå ind og arbejde direkte i et PDF-dokument. Så jeg går ind under filer, og så går jeg ind og siger åben. Og så går jeg ud og finder min mappe, hvor jeg har nogle projekter, og der har jeg oprettet et hernede, som er et, vi bruger på andet semester, men det kunne være hvilket som helst semestertrin. Og her der ligger der noget fra et projektforslag fra Front Arkitekter. Og der skal det bruges til noget analyse. Når jeg er henne og bruger musens hjul, det gør jeg nu, så zoomer jeg ind og ud. Jeg kan holde venstre musetast inde, så flytter jeg lidt rundt, panorerer rundt. Højreklik, der åbner jeg nogle menuer.
herinde. Og det er jo sådan, at der er en del genveje herinde, man kan bruge, og det vil sige, dem kan man gå op under hjælpen her, og så finde vejledning for tastaturgenveje, og det kan være en, sådan set en noget nemmere måde at tilgå det på det, til de forskellige programmer, kan man sige, som man har brug for. Herinde, der kan man altså gå dem her igennem. Nogle af dem, kan man sige, kommer jeg ind på her. Blandt andet kan man se her noget med at rotere mod uret, shift, alt, minus. Så der er forskellige måder at tilgå de her ting på. Jeg lukker lige den ned. Hvis man skal bladre, så plejer jeg at bruge page up, page down. Og her der har vi et situationsplan ud fra det område, og der vil jeg vise, hvordan man kan finde skade. Der er jo ikke nogen mål på. Godt nok står der en til 1250, hvilket er sådan ikke et helt korrekt målstokforhold, men lad det nu være. Og så ligger nordpilen til venstre, den vil jeg gerne have liggende opad, så det stemmer overens med, hvad vi normalt laver af situationsplaner. Jeg vil dreje papiret lidt, rotere det, og det kan jeg herover. Der kan jeg klikke herop, der kan jeg tilgå på de enkelte sider direkte, og herover kan jeg altså højreklikke, så kommer der altså en ny dialogboks op, og her kan jeg så vælge rotere sider. Og så går jeg herover og siger, at jeg vælger ikke alle siderne, men altså den, der hedder side 5, det er det her. Man kan også se det herover, man kan også se det her noget, måske, det er ikke sikkert, at nummereringen passer her. Og tage fat i den der, og så kan man, hvilken retning den skal roteres, 90 grader med uret, så siger man OK. Så der er altså kun denne her side, der bliver roteret. Nu peger jeg nord og opad. Og nu ligger det måske sådan, som vi også ville projektere det ind i Revit i hvert fald, i forhold til i hvert fald situationsplanen. Nej. Hvad er skalaforholdet så herinde? Ja, det kunne jo godt være, at det var 1 til 1250, men det er meget sjældent, at det passer med det skalaforhold, der står på tegningen. Derfor er det en god idé at se, om man kan finde ud af noget her. Og det, jeg kan se, det er, at der hernede er nogle matrikler, der er eksisterende. Og heroppe er der et matrikelsamling. Hvis jeg zoomer lidt ind, så vil man kunne se, at der ligesom sådan er en helt speciel måde, hvor matriklerne går sammen heroppe. I det kryds, det vil jeg nok kunne finde andet sted, og en af de steder, hvor jeg ved, jeg kan finde noget matrikler, og kan måle afstanden, det er på crack kort eller Maps Crack. Og den vil jeg så lige prøve at hoppe ind på her. Den har jeg åbnet her. Så kan man gå ind og søge, for det her, det vil bo og vil købe. Og så har jeg fundet området, der ligger her. Og så klikker jeg så på matrikel. Fordi så får matriklerne frem, og det man måske vil kunne se her, det er, at man kan genkende det område heroppe, hvor det går sammen på den måde. Jeg går lige over til min Bluebeam. Så zoom lidt ind på området her. Så kan vi se, at den måde matriklerne går sammen på, det er det samme, fuldstændig samme, som vi ser her. Et andet område, jeg vil bruge, som er let genkendeligt, det her, hvor jeg har spidsen af matriklen, eller måske endda den der del af det. Og hvis jeg zoomer lidt ud, så går jeg herned, og så kan jeg se, at jeg faktisk har, ja, jeg kan bruge det i hjørnet der. Nu længere afstand, jeg kan måle på tegningen, nu mere nøjagtigt vil mit skalaforhold også blive. Så det, jeg nu vil gøre, det er, at jeg hopper herind, og så ind i krak vil jeg måle afstanden fra det hjørne der, og så det op til det andet hjørne. Jeg har ikke helt fundet ud af herinde, hvordan man kan afsætte målene, når matriklerne ligesom er slået på, slået til. Men nu kan jeg se nogenlunde der, og jeg bruger at slå dem lige fra, så slår jeg dem til igen, så det gør jeg ikke så meget. Så jeg har fundet ud af ved at slå matriklerne fra, det har jeg nu. Og så går ind og bruger målredskabet mål, så afsætter jeg målet. Her, og det må jo være nogenlunde hernede fra, tror jeg. Det er mit gæt derfra. Og så var det herop til et eller andet sted. Så jeg afsætter det her, trykker færdig, 395, slår jeg matriklerne til. Og det gode ved det her er, at jeg kan klikke her, og så kan jeg tilpasse ved at flytte det her. Og jeg kan jo zoome lige så langt ind, jeg vil. Det har jeg nær sagt, i hvert fald ind, så man ikke kan zoome ind længere. Det er der, og så zoomer jeg lidt ned og flytter. Der holder jeg venstre musetast nede igen, og så den her var næsten placeret rigtigt. Sådan.
Så har jeg området, og det er 396,8, der er fra det hjørne til det hjørne. Nu jeg er herinde, så vil jeg markere det. Lave enden her, der kan I finde jeres klippeværktøjer. Og her der kan I, der er en nyere og en ældre. Og her kan man højreklikke, så kan man fastgøre den til proceslinjen. Det har jeg gjort hernede, både med det ene og det andet. Og når det er bare sådan simpelt, så bruger jeg ofte denne her. Det synes jeg er lidt hurtigere. Og så går jeg ind og markerer det område her. Som et billede, og det gemmer jeg. Gemmer nede i det projekt, jeg lige har arbejdet i. Som var projekt 10 her. Og så gemmer jeg det her, og det er... Det er Borup, Køge. Og det er Krak-kort. Så den gemmer jeg der. Så kan jeg godt lukke den ned. Så hopper jeg ind i min Bluebeam igen. Det er her. Og herinde kan jeg åbne også, selvom det ikke er en... Så kan jeg altså gå ind og åbne. Lige husk at gemme hernede. Og så kan I se, så kan jeg så zoome ud. Det er sådan set det mål, jeg har behov for at bruge. Så 396,8. Jeg går herind. Og nu vil jeg godt kalibrere det her, så det passer. Og det er ud fra det hjørne, jeg har hernede, og op til det hjørne, jeg har derop. Og der var 396,8. Så jeg går herned, hvor der er en opmåling. Går ind under kalibrere. Læg mærke til, at den står til side 5. Og så kan man altså afsætte to mål her, med to punkter, som der står her. Hvis man ikke, når man først har lært det, så kan man sætte flueben i den her. Jeg zoomer lidt ind her. Det behøver ikke at være så vanvittigt tæt, som jeg gør det her. Husk at bruge musens hjul til at panorere. Tryk musens hjul ind. Og her, der kan man vælge, hvilken enhed man vil arbejde i, om det er meter, centimeter eller noget andet. Så hvis man kender den afstand i en anden enhed end meter, jamen, så kan man tage den ind. Det var 396,8. Og så anvender man skalaen der. Hvad skalaen så er, der kunne jeg godt, og det er også muligt, man kan, men jeg ved det ikke, der kunne jeg jo godt tænke mig at finde ud af, jamen, hvad er det, svarer det 1 til 1250, eller hvad svarer det til her? Jeg kan godt nok se, at det står i centimeter her, og det står i millimeter. Jeg ved, at med mange skaleringer kan der være sådan en lås, hvor man kan låse, så forholdet bliver bibeholdt. Det kender jeg ikke til her. Men jeg kender til at beregne, så jeg kan gå ind og beregne det via Excel. Så jeg åbner lige Excel. Og her der taster jeg så de data ind, eller kopierer dem overfra. Ctrl-C, og tager den der, og Ctrl-C, og... Nu ved jeg ikke, om I kender til funktionen Windows V, men ellers kommer I til at se den her. Windows V, hvis man trykker på Windows-tasten og trykker V, jamen så dukker de ting op, man har kopieret. Den kan den huske, og så gemmer de dem. Første gang I trykker Windows V, og det ikke dukker op, så aktiverer det, fordi så vil I kunne gemme det her. Det er meget, meget nyttigt, i stedet for at man hele tiden skal flytte frem og tilbage. Så den ene enhed, jeg har her, der trykker jeg altså Windows V og sætter den ind. Og ovenover, ligesom en bryg, der sætter jeg så den anden enhed ind der. Det her, det var jo centimeter. Og det her over var meter. Og vi kan ikke rigtig sammenligne på den måde centimeter med meter. Så vi skal enten have den, så vi skal have det i samme enhed. Denne her kan jeg jo sige, at den er i centimeter. Så den lader jeg blive i centimeter. Og så kan jeg sige, at denne her hernede, og der trykker jeg lige med. Og så ved jeg, hvis jeg skal gå fra meter til centimeter, skal jeg i gang med 100. Så det gør jeg nu. Og så ved jeg, at de her to forholdstal i centimeter, det er ligesom en bryg, så hvis der er en bryg, hvor vi har tælleren her, så kan jeg forkorte bryggen ved at dividere med det tal her, så får jeg et tal op foran. Så det gør jeg på den måde, siger jeg, dividerer med det samme tal i tælleren nævner. Så det her, det er tælleren, og nu giver det måske ingen mening at dividere med sig selv, men så får jeg et tal. Det samme tal skal jeg dividere med ned i nævneren. Så derfor dividerer jeg med det derovre. Og så kan I se, så får jeg 1 til 1249. Det vil sige, at det er meget, meget tæt på de 1 til 1250. Så dermed ville jeg sådan set måske godt kunne gå direkte ind og,
at sætte denne her til 1 og denne her til 1250, og så få det til at passe. Det er ikke altid, det er sådan, men i det her tilfælde, der ser det ud som det er det. Det er så tæt på, så jeg kan bare lade den stå. Det er sådan, det, man normalt vil gøre det. Man kan få i skalaen til flere sider. Nu vil det mange gange være sådan, at der er flere forskellige sider med forskellige målstokforhold, og derfor kalibrerer man hver enkelt side for sig. Så, men hvis man ved, der er en skala på flere sider, jamen, så kan man få i denne her skala til flere sider. Men i de fleste tilfælde er der jo forskellige skalaer. Det var lidt om kalibreringen af det her, og i næste video vil jeg vise lidt om, hvordan vi kan målsætte og konfigurere nogle standardmålsætningsopsætninger herinde, og hvordan man så også kan beregne nogle arealer, eller få den simpelthen til at måle op. Man kan tegne det op, og så få nogle arealer at måle ud. Så på gensyn i næste video.